Ja, folkens, jeg forstår godt, I er pissed og sure på mig, og synes det er dumt og alt sådan noget der, det ved jeg godt. Egentlig havde jeg ikke lyst til at snakke om det, fordi jeg har ikke lyst til at putte mere brand på bundet. Det vil sige, altså, jo mere man snakker om tingene, jo værre bliver det bare, så derfor vil jeg bare prøve at ignorere det. Og jeg ved godt, jeg ikke kan redde mig ud af den, jeg ved godt, jeg har fucket op, jeg ærger mig også over det. Jeg forstår godt, I er sure 100%, og jeg kan heller ikke snakke mig ud af det, det ved jeg godt, jeg ved godt, at jeg er en kæmpe idiot og alt sådan noget der. Det behøver I ikke at fortælle mig, jeg ved det godt. Jeg har det også røvdårligt med det. Den eneste grund til, at jeg valgte at sige ja til det, var fordi, at jeg kan mærke, at min kanal, den er, jeg vil ikke sige, den er ved at gå død, men jeg kan mærke, at jeg mister 4-4 visninger, og jeg laver ikke særlig meget. Så derfor havde jeg brug for nogle penge. Jeg ved godt, det lyder meget, meget dumt. Jeg havde brug for nogle penge, så jeg kunne komme ud og rejse. Og der troede jeg, at det ville være, jeg vil ikke sige en nem måde, men en måde på, at jeg ville kunne få nogle penge, så jeg ville kunne komme ud og rejse, så jeg kunne lave fede indhold til jer. Det var den eneste måde. Det har intet noget at gøre med, at jeg bare var grådig, jeg kun tænkte på pengene. Jeg vil, ej, det er svært at snakke om det her, det må jeg skulle sige, fordi at jeg ved, at I bliver, at I er sure lige meget hvad, så jeg kan ikke rigtig snakke mig ud af den. Det ved jeg godt, men jeg vil sige undskyld, og jeg har det sgu dårligt med det. Jeg tænker, fuh, hvorfor sletter du ikke videoen? Det må jeg ikke. Jeg kan ikke slette videoen. Desværre, ellers så havde jeg gjort det 100%. Jeg håbede på, at folk, de ville tænke, at det ville koste penge, og det stod nede i beskrivelsen og så videre. Men altså, jeg har ikke rigtig lyst til at snakke mere om det, fordi at jeg ved godt, jeg har fejlet, jeg har været rigtig, rigtig dum og så videre. Jeg kan ikke rigtig snakke mig ud af det, så jeg vil sige undskyld til alle jer derude, det må I undskylde. Det kommer ikke til at ske igen, trust me, jeg kommer ikke til at lave sådan noget der igen, bare roligt. Så jeg vil sige undskyld til jer, I'm sorry, jeg ved godt, jeg har dummet mig kraftigt på det helt høje niveau. Men altså, nu må jeg bare komme videre, og så det er menneskeligt at fejle, og jeg har lavet en kæmpe fejl her. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal fortsætte med dagen nu. Yes, jeg er lige kommet over til Frederik, fordi at, ja, vi skal være sammen i dag. Og jeg tror ikke, min drone den har det så godt. Frederik siger, at der er måske nogle motorerne, der måske er gået i stykker på en eller anden måde. Og den kan sådan ikke helt rigtig flyve, desværre. Men nu, der tager vi lige ud. Det er ude at stå, fordi der, I kan se, der er solnedgang, så tænker vi lige, at flyve dronen op. Og lige hygger lidt med den. Lige for fløjet det, for jeg har ikke fløjet i 100 år. Så jeg savner det lige for lige føleren. Så jeg tænker, jeg smutter ud til Frederik nu. Men så har vi det godt! Ja. Han flyver lige til jer, der spørger. Det kan være, at man lige får lov til at flyve bare lidt en smule. Så for helvede, mand. Jeg kan ikke se en skid. Ej, der er meget, meget, meget flyver den, mand. Den er jo sygt aggressiv. Og jeg har ikke engang stikken helt fremme. Flyver 50. Men jeg har ikke stikken helt fremme. Nu har den helt fremme. Der må man være vedvind. Okay, drenge røve, jeg skal snart i praktik hos Danny ude hos kamerahuset i Amagercentret. Så var jeg lige henne og besøg ham, bare lige hygge lidt sådan noget drenge røv. Og så fik jeg nogle ret udgåede produkter med, sådan nogle, man foretog Klyps Plus med. Jeg kan ikke bruge dem, fordi at, jeg har en iPhone 7 Plus, så det passer ikke på min. Men vi har sat det på Footis, og det er pænt drenge røv. Coveret. Det er sådan en med en skrue herop, så kan du skrue de her optikker på. Og så her, der har vi så en super, super wide angle på. Og der bliver lige skiftet over til den nu. Så nu ser I fra telefonen af. Nu kan I se, hvordan Footis kameraet ser ud med den store fluffy mikrofon på. Jeg kan lige prøve at skrue optikken af her, så I kan se det. Nu skal lige... Åh, oh, no! Nu kan I se, hvordan det ser ud normalt.
Og med røget ankel. Som I kan se, så er det pænt lækkert. Og så er der også nogle andre med, der er sådan en makro ind, det vil sige, man kan lave sådan nogle tæt på shots, for eksempel af blomster og sådan noget. Og så var der en ultra wide angle. Ultra wide, super wide angle, det er den her. Så er der en normal wide angle med makro, så du kan komme ultra tæt på ting. Så er der en telefoto med. Det vil sige, den er zoomet ind, ikke? Og så er der en polarizer med. Det er sådan en, så kan du gøre noget underexposed i forhold til noget andet. Det er ret fedt. Tusind tak, Danny. Kamerahus og Amager Center, tag ud og besøg ham. Hvis I skal have noget nyt kameraudstyr, det er fucking gode priser. Det er det. Legit gode priser. Det er det. Virkelig gode priser. Yes, jeg prøver bare lige hurtigt at teste det her. Sådan, det her det er bare en normal wide angle. Det kan lige så stretche ud, hvis man kan sige det sådan. Lige se. Du må lige vente 5 minutter, må du. Yes, vi er lige ved at køre en lille tur, bare for hyggens. Jeg gad ikke lige at tage kamera med, fordi det var ikke værd at filme. Nu der skal vi optage en video til Frederiks kanal, bare sådan en ofte stillet spørgsmål. Nej. Så ja, jeg tænker egentlig bare, at vi får nogle lidt sådan behind the scenes-agtige. Er du gammel nok til det? Om jeg er gammel nok, ja. Sindssygt. Til jer, der spørger, så bruger jeg lige hurtigt Frederiks kamera, fordi vi skal bruge mit kamera til at filme videoen, fordi den er 4K. Hvad fanden laver han? Så det er det, og så har vi noget lys på det, og så skal vi op ad den der hvide baggrund der, det kommer til at se sygt fedt ud. Og så har vi lige taget et af Frederiks objektiver, som er et 28mm, hvilket er sindssygt godt, og så er det 2,8, og så er der adapter på. Det er min adapter. En god at have altid. Hallo. Så skummer du den lige, hva'? Hallo. Jeg bliver ved med at skrive, så hvorfor svarer du mig ikke? Jeg kunne se det på dig, mærke det på dig, der var kemi. Så er vi klar til at optage FedEx. Jeg har lige sat det hele fokus, alt sådan noget der. Det er bundspillet max. Så jeg tænker egentlig bare, vi skal komme i gang. Så vi skal optage det to sekunder. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg stadig er jagt på. Det kan jeg åbenbart godt lide. Hej. Footy. Han er YouTuber. Jeg skal nok redigere nu. Vi skal også lige se noget Paradise for den dag i dag. Boris! Så opdaterer lidt senere, tænker jeg. Jeg vil runde vloggen af nu. Vi ses i morgen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal i morgen. Hej.